morgen. Der kommer nogle fremmede mænd og henter. Men tak. Jeg er Anna Jensen. Jamen, betjent Meyer. Du kender jo selv drengens hoved. Han er for dum til krig. Nu er der brug for alle mand, unge som gamle, også Kalle Jensen. Har Anna aldrig tænkt sig at stifte familie? Hvis jeg skal forstå det som et balleri, så skulle du nok have gjort dig bedre fortjent, i stedet for at sende min eneste søn i krig. Jeg vil ikke dø for Tyskland. I bytter. Hvad hedder jeg? Rasmussen Julius Damm. Jawohl. Moin. Hvem er du? Din nevø. Hvad går det her ud på? Din nevø sagde, du kunne hjælpe mig. Maja. Det er hver sin scene. Julius Rasmussen. Nægte. Hvis du får Kalle med hjem, så står min dør åben. Atung! Hils på jeres nye kammerat, det er Kalle Jensen. Og vi to har en aftale. Hvis det her det blev opdaget, så blev vi alle som straffet. Der, der sit aus wie eine Frau. Alt hvad du har tænkt og gjort, er handlet om Kalle. Jeg må passe på dig. Jeg ved, hvad jeg gør. Husk vores aftale. Hvad var det, du lovede mig? Kalle! Vi er soldater. Og vi er i krig. Bare indtil jeg får Kalle med hjem.